ikke været ret meget brand i, ja? Jo, der har. Har det? Der var flammer i hele vinduet. Ja. Der var to unge Jehovas vidner, der kom forbi deroppe. Ja. Og ringede alarm op for Annelise herop. Ja. Vi har lige sige det til mig en gang til. Og du hedder? Jeg hedder Lis Eiberg. Hvad er der sket her, Lis? Jamen, der var ild i ruderne her, og så kom der to unge mennesker forbi, som gik op til Annelise og fik ringet alarm, så brandvæsenet kunne komme. Og I hedder? Jeg hedder David. Det står fedt. Og I kommer fra Jehovas vidner, ikke? Ja, right. I var rundt for at være medlemmer her, nede jeg sagt, ikke? Det var en vigtig mand, der kom. Ja. Hvad opdagede I hernede på Møllebrovej? En grøn. Ja. En flamme. En flamme? En flamme. Ja. Og hvad gjorde I så? Så alarmerede vi 112. Ja. Og der var en del røg og noget ild, vi kunne se, ikke også? Jo. Og så var brandvæsenet herinde på 2 minutter. Ja, det var flot. Ja, rimelig hurtigt faktisk. Jo. Og så stukkede de den så her, ja. Løbet af protestet. Jo, det var flot. Så må vi ikke håbe, at I møder flere af den slags undervejs. Ja.